Sara Blædel er klar med en ny roman. Det er svært at forstå det der med, at to mennesker er så meget med hinanden, at for at hun skulle synes, at hun var sig selv, så var han nødt til at være der. Ej, det er din mor. Ja. Ja. Endnu en gang er det en kriminalroman. Når jeg går her, så går jeg her for at slå folk ihjel. Nå ja, det er så er jeg inde i mit hoved, så skal jeg koncentrere mig om alt muligt andet. Men denne gang er det med en hemmelighed fra Sara Blædels eget liv. Jeg var måske 12-13 år. Og først langt, langt senere, så talte jeg med dem om det. Og så sagde jeg, hvad fanden mener I egentlig med det? Og det kan I da ikke, at være så med mig, og så skal jeg være helt alene. Sommerhuset her er Sara Blædels skriveværksted. Her er der den nødvendige ro. Ro til at skrive. Så sidder jeg bare her i min ensomhed. Jeg er ret ops på ikke at have adgang til nettet og til alt muligt nyheder, mens jeg skriver, fordi så er jeg jo inde i en anden verden. Sara Blædels nye roman hedder Kvinden, de meldte savnet, og en del af kriminalromanen har fat i et meget kontroversielt emne. Det planlagte selvmord. Der handler det blandt andet om det der med retten til selv at vælge, hvornår man ikke har lyst til at være her mere. Og det handler meget om at få en værdig død, eller hvad man selv synes er en værdig død. Og det kommer jo af noget, jeg selv har med i min egen bagage, fordi det kommer af en holdning, min mor hun havde til livet, og til, hvornår hun gerne ville herfra. Allerede som teenager, der hørte jeg hende sige til min far, at den dag, du ikke er her mere, så vil jeg heller ikke være her. Og det satte selvfølgelig en hel masse tanker i gang i mit hoved, fordi så var jeg jo godt klar over, at hvis min far han døde, så ville jeg ikke bare miste ham, så ville jeg miste dem begge to. Sara Blædel mistede begge sine forældre sidste år. Er de lige gamle, din farmor der? Er de taget 80 begge to, de to? Ja. Ja. Først døde hendes mor, skuespillerinden Anne-Grethe Nissen, 80 år gammel. Få dage efter døde hendes 90-årige far, kritiker, forfatter og journalist Leif Blædel. De sidste dage op til dødsfaldene var helt usædvanlige. Den nye bog har du dedikeret til din mor. Hvordan var din mor? Min mor, hun var et følelsesmenneske. Hun var et ekstremt energibundt, da hun var yngre. Min mor, hun var ret ung, da hun blev uddannet skuespiller over fra Odense Teaterskole. Og så havde hun faktisk en ret fantastisk, fin karriere som teaterskuespillerinde, da hun var ung. Så var det måske en fortræffelig anledning for mig til at fortælle, hvem jeg er. Min far er Lord Bracknell. Men hun nåede det punkt der, hvor hun egentlig ikke synes, det var så fantastisk at stå på en scene. Men se lige en gang her. Jeg vil sætte livet i stedet for teatret. Det er der alligevel noget at sige, og det her, det er Aftenbladet 1955, tror jeg. Jeg ved ikke, om man kan sige, at hun direkte fik sceneskræk, men hun brød sig simpelthen ikke om den der opmærksomhed, så hun trak sig, og så lavede hun masse radioteater senere. Og din far, hvordan var han? Han har aldrig været stille, og han har aldrig været særlig bange for at sige, hvad han ville, og få opmærksomhed på det. Og aftens gæstejournalist er Leif Blædel. Velkommen, Leif. Tak. Den sidste gang, de har fremført dem offentligt med kritik af en fjernsynsudsendelse, det var vist fokus på national følelse. Min far, han følte jeg i hvert fald som teenager tit, at han mente det modsat af, hvad alle andre mente. Ikke? Du må citere nogen fra det. Der må være nogen, der har sagt noget i den retning. Hvem er det? Du mener, jeg kan ikke selv finde på det, eller hvad? Midt i 70'erne flyttede Sara Blædel og hendes forældre fra København og ud til en landejendom i Lerbjerg, tæt ved Valsø på Vestjylland. Altså, det var jo ikke nemt at bo med sådan nogen, som da min far, eller da mine forældre, de indtog Lerbjerg, ikke? Ja. Så foregik det jo med store armbevægelser og et træskostål og rulamspels. Og dem var der altså ikke så mange af her på egen lige på det tidspunkt. Ja, det gjorde der. Men folk er jo søde. Altså, jeg gik jo i skole hernede, jeg havde masser af venner hernede, så det var ikke sådan, at man ikke faldt til. Man var bare lidt anderledes. Hvordan anderledes? Altså, min mor, hun var den eneste nede i brusen, der kunne råbe op på den der måde, hvis der manglede letmælk, ikke? Det var her på gården i Lerbjerg, at Sara Blædel første gang hørte sin mor sige, at moren ikke ville leve, hvis faren døde. Jeg havde værelse op på første sal derinde, og så nogle gange, hvis de sad og snakkede, og det gik lidt højt for os, så sagde min mor en dag en aften til min far, så, "Nå, men når du ikke er her mere, så vil jeg heller ikke være her mere." Det er alligevel noget af en melding. Og få ind i øret på en 12-årig datter. Hvad tænkte du om det? Jamen, jeg synes det var møghamrende tarveligt. Gennem hele livet har Sara Blædel altid haft i bevidstheden, at hendes mor ville have en kattelem.
at hun ville have muligheden for at tage sit eget liv, hvis Saras far døde først. Jeg har gjort mig altså tusindvis af overvejelser, som kunne ligge i, hvordan har du tænkt dig at gøre det? Hvad har du tænkt dig, jeg skal gøre, når jeg ved, at du har besluttet dig for, at du vil dø? Skal jeg sidde hos dig? Skal jeg sidde hjemme i min egen stue og drikke en kop te, mens jeg tænker, nu er det nu, hun gør det? Alle de der ting har kørt rundt i hovedet på mig i årevis. Efter et langt liv blev både Sara Blædels far og mor sidste vinter indlagt akut på hospitalet. Faktisk så blev de begge to syge, rigtig alvorligt syge. Min far er specielt virkelig alvorligt syg, og de blev indlagt selvfølgelig samme dag, samme tid. Der kommer ikke bare én ambulance, der kommer to ambulancer. Det er typisk dem, de kommer som et sæt, og de går som et sæt. Sara Blædels mor får det bedre, men farens tilstand er alvorlig. Min mor, hun bliver så udskrevet og kommer hjem, og så besøger vi selvfølgelig min far. Vi besøger ham et par gange om dagen. Men så tog Sara Blædels mor en helt uventet beslutning. Min mor, hun kunne godt se, at min far han ikke kom ud fra det hospital. Og hun kunne også godt se, hvad fremtiden ville være for dem. Jeg har ringet til min mor om formiddagen, hvor hun ikke tog telefonen. Og så tænker jeg, nu giver jeg hende lige en time at vågne på, og så prøver jeg at ringe igen. Og da hun heller ikke tager telefonen der, så går jeg jo derover. Så har hun drukket et glas rødvin, fundet de piller frem, hun skulle bruge, skrevet et brev og har lagt sig ind i sengen. Og har taget afsted alene. Hvad tænker du i den situation? Jeg tænker, det bliver svært at forklare min far. Men det gør det faktisk ikke, fordi op på hospitalet, så bliver han rullet ind. Han kommer med drop og hele pivetøjet, så vi får et særligt værelse at tale i. Og det første, han siger, det er, nå, så fik hun fred. Hvor ville jeg gerne have været der og holde hende i hånden. Sara Blædels far får det markant dårligere og dør 3 dage efter sin kones selvmord. At stå først og miste sin mor, og så lige umiddelbart efter at miste sin far, det skaber jo et enormt tomrum. Men midt i det, der skabte det også en ro inde i mig, som er lidt svær at forklare. Fordi det blev jo præcis sådan, som de gerne ville have det. De kom afsted sammen, og jeg har altså en klar fornemmelse af, at min mor var hen og hente ham og sige, så er det også din tid, Leif. Nu går vi. Hvis det var blevet sådan, at min far han var død først, og jeg så bare havde skulle gå og vente, så ved jeg jo ikke, hvordan jeg ville have haft det med det. Så ved jeg heller ikke, hvordan jeg ville have haft det med hende. Fordi det ville have sat mig i en helt umulig situation, synes jeg. Sara Blædels forældre var sammen i over 60 år. Og det hele sluttede her i vandet, ud for sommerhuset i Nordsjælland. Bisættelsen havde de nærmest selv planlagt, fordi de ville gerne have, at det bare var helt stille. Bare den aller nærmeste familie. Og så var det ved et kapel, hvor begge kister var. Så fik vi lavet en fælles urne. Det blev simpelthen lavet sådan en dobbelt urne. Så blev de brændt og blev lagt i den her urne. Og så havde de også valgt, at asken den skulle spredes herude. Så vi sejlede ud fra Helsingør og holdt os altså et godt stykke ude, skal jeg lige sige. Og så blev den spredt der, og det var simpelthen sådan en fin måde at få sagt farvel på. Fordi så kan jeg, når jeg er heroppe i sommerhuset, så kan jeg gå ned på stranden og sætte mig på en sten og tale lidt med dem. Så hvis der er et eller andet, jeg gerne vil ringe og sige, så kan jeg gå herned og sige det til dem. Du kan mærke, at de er her nu? De er her nu. Hvad med dig selv, når det engang bliver din tur? Vil du også have sådan en kattelem? Ja, jeg vil også gerne have en kattelem. Og det tror jeg egentlig ikke bare er fordi, at jeg nu har oplevet, hvor nyttigt det var for dem at have talt om det. Men jeg tror, det der med, at man har gjort sådan nogle tanker på forhånd. Jeg kan godt lide tanken om, at man kan sige fra, inden man når helt derud, hvor du ved, hvor man ikke har mulighed for at vælge. Altså, jeg er ikke sikker på, at jeg kommer til at benytte mig af den, men jeg kan bare godt lide tanken om, at den findes.